Min pik, den ejer en million. Din pik har vise elektron. Min pik kan ramme en tone. Din pik bruger autotune. Min pik, hvad, den har ingen grænser. Den går på gaden og smadrer en panser. Din pik løber fra ansvaret og stemmer DF, fordi den er dansker. Min pik bliver til fest, den er slut, mens din pik sidder og stener på Facebook. Min pik, den er ven, mens pik hugger. Din pik tjener penge som bagskubber. Min pik er fin, din pik er fail. Min pik er win, din pik er fail. Min pik gør, de kalder mambaos. For min pik gør, at jeg ikke kan gå i shorts. Og sådan har det været siden barnsben, så jeg har altid haft fat i den lange ende, hvis I forstår den. Hey, fatter I den? Jeg hænker, så jeg ikke skvatter i den. Din pik er kikset, fordi den er en taber. Min pik er trendy og er på alles læber. Underdriver. For hvis jeg skulle være ærlig, ville verset aldrig blive færdigt. Min pik, den er fucking awesome. Din pik, den har dårlig sportsånd. Min pik, den får en voldsdom og skaber orkaner, når jeg laver helikopteren. Min pik, den er hævet over mængden. Din pik holder ikke i længden. Og det er ikke fordi, jeg siger, at jeg har et kæmpe lem, men jeg har aldrig haft svært ved at finde ud af labyrinten igen. Tænk over den.